Sådan går du på projektoren med din MacBook. Tænd projektoren ved at trykke på power-ikonet på projektoren eller på remoten. Projektoren tænder nu op. Vælg den rigtige kanal ved at trykke på Source på projektoren eller Source-knappen øverst til højre på fjernbetjeningen. Projektoren vælger nu den rigtige kanal. Tilslut din Mac ved at trykke på Airplay-ikonet øverst til højre og vælge dit lokale ud fra menuen. Adgangskoden til Apple TV er den samme som navnet på klasselokalet. Du er nu tilsluttet projektoren med din Mac. Sådan afslutter du efterbrug. Først kobler du dig fra ved at trykke afmonter Airplay-skærm. Sluk projektoren enten på fjernbetjening eller på projektoren. Bekræft ved at trykke power en gang til.